make you regurgitate some of your stomach acid. Mm-hmm. And that will make you vomit. Yes, that's disgusting. So the baby... Children are disgusting. Godmorgen. Klokken 6:30. Den 5. marts. Og det er Pugs fødselsdag. Langsomt leve in the gloria, in the gloria, in the gloria. Hip hip hip, hurra! Hip hip hip, hurra! Hip hip hip, hurra! If you're taking a video, turn your phone to the side. I'm not taking a video, I can't, so it's good. Zo, goedemorgen Pik. Je bent 9 jaar. Nå, grundstressen har sænket sig. Jeg er langt nu længe kommet op. Klokken den er 10-ish. Så er det til, jeg har været oppe i en lille time. Karolines mor, Karoline, har været i gang i enormt lang tid med at gøre rent og rydde op og sådan noget, og det er super dejligt. Så var jeg fri for det. Jeg har lige gjort toilet rent, det skal også gøres. Stadig ikke fået morgenmad, det skal jeg have nu. Hvor er det fedt, at hun folder alt vasketøjet, fordi... Hvis der er noget, jeg virkelig hader, så er det vasketøj. Nå, anywho, alt er ryddet op, alt er gjort klar. Vi mangler lige at bage den sidste batch boller. Nå, mad. Hvis han hellere vil lege hernede, så har vi godt at råbe. Han må godt være. Der er et par sko i vores gang. Vil du med op og synge fodboldsang? Hey, han baby. Du sagde helt intelligent noget, det er det. Derfor gør hun det også i den helt rigtige retning. Flammen væk fra flagene. Der er så fedt flok i kære. Så må vi se, hvor mange kærester du har, Puk. Nej! Der er godt nok mange lys, du skal puste ud. Du får hun til at leve, langsomt leve i det gloria. Hurra! Og hvad så? Sådan der. Og så den der. I dag er det Puks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! 3, 2, 1, nu! I dag er det Puks fødselsdag. Ja. Start med den. Er du klar? 1, 2, 2. Nå, en kærester. 9 kærester. Nå, hvem er de to kærester så? Og jeg må starte. Den ene. Den ene har været hendes kæreste i rigtig lang tid, ikke? Ja, Altid. Det er ham, vi to. Og så er der en anden. Han var bare på ferie nu i weekenden, så han kunne ikke komme. Er der en anden? Men så er der også en anden. Han flyttede. Nå, jeg har lige fået redigeret vloggen færdig. Lidt sent, bedre sent end aldrig. Folmer, vores kære lille kat, han er gået i hernede. Kan du sige hej? Ja. Nej. Han er simpelthen blevet forfulgt af børn hele dagen. Han er en meget kærlig kat, men det bliver også for meget for ham gang imellem. Nu er der børn, der skriger og alt muligt andet, der er gæster, der er på vej hjem. Jeg er glad for, at jeg ikke skal have flere. Det vil jeg ikke forstå, hvorfor det er så langsomt, at hun har været. Mikkel, vi ses. Ja, man kan hun er ikke til at leve med. Lise, vi ses. Hej. Kom godt hjem. Ja, tak. See you around. Yes. Keep on. Ciao. Happy. Nu fik I lige mit gebrok, min enkel. Så er der ikke så mange tilbage. Vi ses. Ciao. Okay, fint nok. Godt. Vi er på vej ud af døren. Stress og jag. Vi skal ind og spise sushi. Nu skal vi bare lige have børnene til at blive klar også. Kom så. Oma er ved at være klar. Karolina er ved at være klar.
Læg min taske, så putte den der i. Godt så, vi er klar. Vi skal ud af døren. Det her kamera bliver hjemme, for jeg gider ikke slippe rundt på lortet. Så from here on out, it's a telephone vlogs. Vi er kommet ind i byen. Har det med koldt. Har også rimelig godt. Puk, hun er utilfreds med at have en bus, og har ondt i maven, og det er træls. Buschaufføren kørte, som om han har stjålet bussen. Det går super godt. Men det skal nok blive virkelig hyggeligt. Hugo, vi er opsat på, at vi får det hyggeligt. Ja, Hugo bliver også ved at blive småsyg, men vi hygger os. Tvangshygge. Nej, det skal nok gå. Vi skal i hvert fald ind og have sushi, og det skal nok blive godt. Er det godt med noget fisk, Hugo? Skiltemad? What? Skiltemad? Nå, skiltemad, jo. Hold op. Det er faktisk koldt. Så, Hugo. Spis. Så er jeg lige vand. Ah, fantastisk. Tusind tak. Hold nu kæft, jeg med. Er du helt tosset? Men jeg har ikke spist helt lige så meget som sidste gang. Det er altid dejligt. Jeg skal lige over på Stortorv og hente nogle børnepanodile ting efter til Hugo. Og så skal jeg tilbage igen. Og så håber jeg, at jeg er færdig. Nå. Afgang. Så, det tog kun et ondt år. Nu skal jeg tilbage til restauranten, og så skal vi formodentlig hjem af. Så jeg er på tur. Puk, hvordan var din fødselsdagsmad? Det var god! Det er godt. Jeg har aldrig nogensinde et rigtig godt tip. Aldrig drik sodavand. Og derefter får Hikke, det gør så ondt. Høj, du har en brug at tænke noget med sådan tøj. Det hedder med en seriøs fagbil her. Der er et stykke død bus 100. Og her har vi et stykke Falk redningslastbil. Mildest talt en redningslastbil. Nå. Vi kommer sgu nok ikke med den bus 100 alligevel. Ja. Totalt et luksusdyr som vi er, så var den unge dame her med det gode over på siden af mig, så sød at sige, at vi tager en taxa, fordi bussen var brudt ned ind i midtbyen. Der kom til gengæld en Falk lastbil for hende. Ja. Hugo er stadigvæk syg. Han holdt sig hele vejen fra midtbyen og hjem, fordi han ville gå på et klamt toilet. Hugo har ondt i maven. Det tror jeg faktisk lidt, vi alle sammen har. Hugo, har du haft en god fødselsdag? Ja, men far, du sagde, at jeg måtte åbne det der mærkelige jellybiner. Jamen, ikke nu, skat. Det er noget, vi skal gøre en gang, så sætter vi os med en terning, og så bestemmer terningen, hvad for nogen man tager. Sådan noget. Vi finder på et spil med dem, okay? Wanna do a jelly bean challenge? Not now. No, not now, but someday with the kids. Someday is... Åh, nå, Puk. Slip. Ej, au. Jeg skal altid krampe, når du står der. Find all the socks. Find the pairs together. Find the socks day. It sucks day. It sucks day. That's no. It sucks. It sucks day is Mondays. Awesome. No. Klokken er nu blevet 9:30. Pigerne er på vej i seng. Det er jeg egentlig også så småt. Jeg skal lige rydde en lille smule op, og så tror jeg, jeg skal spille lidt eller et eller andet, før jeg skal i seng. Men jeg lægger i hvert fald kameraet for mig nu, så det var alt for i dag. Så ses vi i morgen.